Hej Trine. Tak for sangen. Airplanes, den var god. Sang lige fra mig. Sidder lige og hygger lidt. Sidder og ser lidt Tila Tequila. Ja, Tila Tequila, hun er jo en dejlig lille nips, som man jo siger. Lille asiater nips. Altså før, der var jeg over på at se Boys, men altså, det var ikke rigtig noget. Ja, nu er der jo det der Kings of Leon, du godt kan lide, men det er lige lidt rocket til mig, jeg siger. Nu er jeg jo mere den funky type. Ja, mere den, hvor det er, hvor man ligesom kan danse, bare stå sådan her og danse lidt. God musik. Der er ikke til det vilde hoftesving, som man jo kan sige, at du er på en eller anden måde. Men nu kan jeg lige prøve, jeg har fjernbetjeningen fremme, så jeg kan lige prøve at se, om der er et eller andet sjovt. Jeg ville jo have sunget den sang til dig, men jeg er lidt rusten i halsen i dag, så ellers så ved du jo, at jeg er enormt god til at synge, så skal jeg lige prøve at se her, hvad jeg har at byde på, eller hvad fjernsynet der er at byde på. En Vanish-reklame. Nej, tak. Det kunne være, at man skulle se noget Animal Planet eller et eller andet. Det plejer jeg faktisk at synes er meget hyggeligt sådan en dejlig onsdag aften. Så. Nej, det gider jeg ikke. Så kan jeg jo vise dig et billede af mig som barn med min storebror. Hvis du gerne vil se det. Og der kan man jo godt sige, at jeg var en blot pige dengang. Lige for at se det igen. Men jeg vil faktisk sige, at jeg har udviklet mig positivt. Selvom at jeg nok skulle have bøjle og kontaktlinser og et glattejern. Men ellers så synes jeg sgu egentlig, at jeg klarer det meget godt, fordi jeg har scoret ham her. Og ham synes jeg sgu egentlig er meget lækker. Så ham skal jeg besøge her i Nicaragua. Nicaragua, det er sådan et land. Nu vil jeg jo faktisk have taget et lille praktisk kort med. Ja, det kan jeg jo så ikke. Men det er et eksotisk land, og det er meget varmt. Meget varmt. Der skal nok ikke min pels på, eller det kan man nok godt regne ud. Men til den anledning, der har jeg så valgt at købe noget aqua resistant plaster, eventuelt hvis jeg fik en lille babel, eller en lille rift, eller måske et brændsår. Men nu brænder jeg mig ikke. Jeg har stoppet med at ryge cigaretter. Det er rigtig, rigtig dejligt. Nu prøver jeg at kigge lidt her i skufferne, om jeg har et eller andet, jeg kan vise dig. Du har jo aldrig været hjemme hos mig. Så det kan godt være, at jeg havde ligesom et eller andet, der kunne repræsentere mit hjem. Og der vil jeg sige, nu viser jeg dig. Hvad skal vi sige? 1, 2, 3. Nu viser jeg dig 5 eller 10 ting på mit skrivebord, som fortæller noget om, ligesom, hvem jeg er. Og der vil jeg starte med at vise dig den her blomst, som jeg synes, der er enormt grim, som jeg har fået af min mor. Og det er selvfølgelig meget sødt af hende, jeg må bare lige vise den. Så har jeg, det er sådan en lidt tungere ting, der skal jeg lige bruge bøfferne. Så har jeg ham her. Så var min hund, som er lidt støvet, kan man se. Han er rigtig sød, fedt armbånd. Jeg har også et til mig selv, mit halsbånd. Hvad har jeg mere? Nips. Så har jeg sådan en her sjov bitter faktisk. Nu ved jeg ikke lige, om du har set sådan her før. Men så kigger man, altså nu kan du så ikke se det, men nu er det så mig, der kan se det. Så kigger man. Men jeg kan lige prøve at give dig den på. Så ser jeg engang Trine Mus. Ej, det er sgu da sjovt, er det ikke? Hold da kæft. Og det var den lille af, der har jeg så også en, der er blå, så alligevel. Det var den lille af, det var den her. Kan du lige få den blå på, som passer lidt bedre til dig, synes jeg selv, hvis jeg selv skulle sige det. Den er så lidt sjovere,
Den er så lidt mere funky i det kan jeg ret godt lide. Nå, så jeg har jo ikke vist dig nok ting endnu. Jeg kunne eventuelt vise dig... Hvad kunne jeg vise dig? Bum. Altså, så har jeg en skrabjulekalender. Og der må jeg svært indrømme, at jeg har skrabet dem alle sammen, og det gjorde jeg pakkertalt. Jeg tror sgu ikke engang, det var december der. Men jeg var sådan, hvad du hvad, så du har ikke en klink på lommen. Du kunne sgu lige så godt skrabe den kalender der. Men gevinst, det var der nej. Det var der sgu ikke. Nej. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg er heldig kærlighed, som jeg siger. Jeg ikke. Nu gik den lige lidt ud. Yes. Skal vi lige have styr på ledningerne her på computeren. Det er lidt svært med det cyberspace, ikke? Så har jeg sådan en lille... Jeg har 2 grimme ting, jeg gerne vil vise dig. Det er det her ekstremt ulækre glashjerte, jeg har fået af min mor. Som jeg har overvejet at smide ud i enormt lang tid. Men simpelthen i frygt for, at hun bliver pissesur på mig over, at jeg har smidt det her ud, så har jeg simpelthen valgt at lade det blive. Og så er der så en anden ting, der har havnet under hos mig. Og det er så den her blå kat. Som jeg så ikke ved, hvad laver herinde. Men hold kæft, hvor den grim. Og det tror jeg også, at du kan også se, den er enormt grimt ud i ansigtet. Jeg er i hvert fald pænere end den, kan man så at sige. Jeg ville jo enormt gerne også have sunget en sang for dig. Men, som sagt, min hals, den har ikke været den har været. Jeg har sunget i mange år. Sunget i den lokale kirkes kor. Jeg vil sige, at jeg er været lidt rusten. Men så vil jeg danse en dans. Fordi det er noget, jeg virkelig har pjattet med. Og men jeg kunne simpelthen ikke, altså det med internettet, og så gå ind, og så lige ind og finde et nummer, der er passende, og så lave en god koreografi, som jeg jo er enormt stærk i. Samtidig med, at jeg filmer den her, hvad skal vi kalde den, form for videodagbog, eller et eller andet i den art. Det kunne jeg simpelthen ikke få til at hænge sammen, så det er virkelig ked af. Men det kan jo være, at jeg sender bare sådan en lille nipsvideo efter den her. Med eventuelt lidt dans. Lidt krydret dans, vil jeg sige, ikke? Det er jo ikke ikke fræk. Ikke fræk, det vil jeg sige. Den er ikke fræk, men den er krydret. Den er krydret med paprika. Ej, den var dårlig. Den var dårlig. Undskyld. Det var den. Okay, Trine, men jeg har været rigtig, rigtig spændt på at lave den her første video. Har gjort rigtig meget ud mit udseende. Prøv at se godt ud, og ligesom vise mig personligt, altså fra den gode side. Om man så må sige, sat håret, pudset brillerne, børstet tænder 4 gange, taget jakken på, som man lige gør sådan her en gang. Det gør jeg en gang imellem, når jeg lige sidder lidt, og hvis jeg lige kommer noget god musik, så kan jeg godt lige finde på at lige lave den her. Whoop. Bare lige for at lige markere, det må jeg bestemme her. Nu prøver jeg lige at gå ind på The Voice og se, om der er noget musik, jeg godt kan lide. Nej, der var nogle reklamer. Nej, men ved du hvad, så tror jeg sgu egentlig bare, at jeg slutter af her, fordi jeg ville have sluttet af med en dans, men uden ingen musik, ingen dans, som man jo siger. Men så vil jeg bare sige, at Trine, tak for videoen, du er skidesød, du er en god veninde. Du er den eneste rødhårede veninde, jeg har. Det kan jeg enormt godt lide. Det gør dig endnu mere speciel. Du er, altså der vil jeg så gå ind og sige, at jeg synes, at du er en meget unik person.
Men også det, at vi er i kælkeloge sammen, det er også bare en ting, der gør, at jeg ligesom føler, at vi to er lidt tættere på hinanden, ikke? Og ja, det vil jeg sige. Også det, at vi danser sammen hver torsdag, vi skal danse sammen i morgen. Det glæder mig enormt meget til. Enormt meget. Jeg har taget min sports-BH frem, og sokker, og måske, ja, der er nogle bukser, og nogle sko og sådan noget. Så nogle ting frem. Så jeg er klar og parat til i morgen. Men jeg tror snart, jeg vil... Ej, jeg gider ikke engang gå i seng. Jo, måske gå snart i seng, så jeg kan være lidt veludhvilet. Få noget skønhedssøvn. Op og i badegarm og klar. Og så ser jeg frem til en pissehyggelig dag med dig i morgen, når vi skal sidde og lave brænd sammen, fordi, ved du hvad, jeg skal være helt ærlig, så er jeg heller ikke en skid lavet det selv. Ikke? Så det ser jeg rigtig meget frem til, det bliver pissehyggeligt. Så siger jeg simpelthen bare, god aften, og godnat herfra. Det er skide hyggeligt. Og vi snakkes. Møs. Skal jeg lige slukke her, hvordan er det, man gør? Ja. Ses, Musse.